Det skal nok blive godt, det nye sted. Skru sig ned! Jeg bruger sikkert rigtig mange børn. Er du okay, skat? De kasser, de flytter jo ikke sig selv. Og det er de der kasser, jeg taler om. Kommer I? Ja. Jeg synes, det er underlig animationsfilm, fordi at det er, du får lov til at skabe alting selv. Så der er ikke et eller andet, du er bundet af fra starten. Det sætter selvfølgelig også sindssygt store krav, altså, at det tager lang tid, og der er mange ting, man skal tænke igennem. Men det er meget vidunderligt, at man kan styre alting op, og på den måde lege sådan universet skaber. Det synes jeg det fascinerer mig altid. Jeg tror egentlig, at folk laver animation basically altid er fascineret af det her med, der er noget, der ikke er levende, som du får til at være levende og får til at føles ægte. Vi var over at lave premiere på Lille Allan i Viborg, og dagen efter, der fik jeg billeder tilsendt af en pige, der har siddet ude i haven og bygget et rumskib af papkasser og en Freddie Mercury-maske. Og sådan noget. Altså, og det er rørende, at man kan få lov til at fortælle noget, som kan komme så tæt på dem på en eller anden måde. Herregud, de er... Hallo? Jeg hedder Obama, og jeg kommer fra Silkeborg. Jeg hedder Lille Allan. Jeg tror, det er bedst, hvis vi tager op til Helge. Han har været næstformand i Tornby UFO-klub i 17 år. Helge, det her er Obama. Okay, jeg hedder faktisk Maiken. Og der gik jeg så i skolebio, så skulle vi se Pippi på de syv have. Og det var for voldsomt for mig. Så jeg måtte først ligge nede under sædet, og så måtte jeg ud af biografen. Og så har jeg genset det. Og når de er ude at sejle, så kan du næsten se menneskene, der holder i to blå laner og gør sådan her, så det er, det er bølgerne. Og, men det var den måde, jeg kastede mig ind i alle følelserne. Det kan ikke være, hvis det går godt, så vil de drukne, og det var forfærdeligt. Det der med, og man kunne se, at de gjorde sådan her. Det i sig selv, synes jeg, er så fantastisk af børns evne til at bare gå ind i det. Hun styrtede ned med sit rumskib, og så kom der en mand og tog det. Og nu kan hun ikke komme hjem. Herregud, det er Bjarne, vores varmemester. Hvad kigger du på? Ikke noget. Bamse kan jo ikke lave pølser, når man kigger. Vel? Er han ond? Nej, det er mere hans bror. Han stopper ikke, før han har udstoppet hele verden. Endelig kan vi få svaret. Er der liv i det ydre rum, og kan det udstoppes? Jeg var altså meget, meget, meget forelsket i Befri Willy, som er virkelig en af de største film fra min barndom. Og Befri Willy har også været en kæmpe inspiration til Lille Allan i forhold til at tage eventyret, tage følelserne alvorligt. Mm-hmm. Eller sådan. Der er i Befri Willy en forældreløs dreng, som kommer i pleje et sted, og så også bliver venner med en spækhugger. Og via det venskab kommer forandringen til, og tilliden til andre mennesker, og til måske også godt at ture og lade sig elske og sådan noget igen, kommer tilbage til ham via mødet med en spækhugger, som er enormt fantastisk. Ja. Og faktisk en ekstremt rørende film. Da jeg så den som barn, var det første gang, at jeg prøvede at græde af glæde. Jeg blev ekstremt forskrækket over den følelse, men når han ligesom løber hen på det der stendige og skal befri Willy og rækker armen op, og Willy hopper over, så rullede det til tårne. Det kan fandme godt. Og jeg kan huske, at jeg skulle... Helge, I efter os! Vær opmærksom på det, der er lige foran dig. Det skal du da ikke sige to gange. Er det ikke Lille Allan? Jeg skal flytte noget. Det er også det, vi har villet her med at sige, men det er en film, der tager afsæt i en kæmpe stor begivenhed for et barn, en skilsmisse, og så bliver det til et eventyr, men hvor man tager den store tragedie, som det jo starter med at være, med ind i det eventyr, det på en eller anden måde kan gå hånd i hånd med det alvorlige og det sjove. En sci-fi køkkenvaskfilm, kan man sige, vi har lavet på en måde. Det synes jeg var et flot ord. Sci-fi socialrealisme. Det er lige nøjagtigt, det der. Ja. Skål! Og resten får
du er en menneskelig antenne. Næstformanden kalder menneskelig antenne. Hvad er status? Skifter?